filmer! Ja, skål, vi brækker os! Skål, vi brækker os! Altså, jeg er i gang med film. Jeg er i gang. Hold nu, ja. Skal der tilføres skub? Og med halvsøens bund skal der tilføres skub! Skål! Skål! Jeg når ikke engang rigtig, jeg begynder at spille. Jeg har lort i hele hovedet, mand. Jeg er brækket om det. Hvad er det af? Øj, hvor har jeg bare lyst til at puste næse frem. Det var brækket, mand. Åh, nej! Løb bare op! Løb bare op! Knap 2. Bare op. Så skal du lige filme hernede. Jeg tror ikke, man kunne se. Tobi! Jeg har en bajer til dig her. Har du nu? Ja, for. Hvad? Jeg havde ikke meget dårligt. Kom så, dig! Ikke altid! Nej, altid!